Summertime, and the living is easy. Summertime. Sommertid? Hvad fanden er meningen, du? Ved du, hvad klokken er? Gugger du ej? Det er der sgu ingen af os, der ved, du. For ved du, hvad de gør med tiden? De kommer sgu og tager tiden og bruger den som buskørplan, du. Fandme uhyggeligt, du. Skal du til fest i morgen? Gud, jamen det kan da være hyggeligt. Så ses vi til en bil mad klokken 7. Klokken 7? Hold kæft, mand. Man kan jo ikke undgå at komme for sent. For jeg skal fandme ikke have stillet mit ur en time frem, du. Hvorfor helvede skulle det? Hvorfor skulle jeg ligge på røven for de der skide tidsbyråkrater, du? Jo, men det er jo vigtigt, at vi harmoniserer vores ure. Gud, det er ej, du. Kan du se komikken? På mit ur, der er klokken 6, når den er 7, og når den er 7, så er den 8, du. Og hvis jeg kommer klokken 7, så er klokken 8, og kommer jeg på deres klokken 7, så er den fandme kun 6, du. Kan du følge med? Gud, kan du ej? Det er der fandme ingen af os, der kan, du. Vi aner jo ikke, hvor vi selv er henne. Det er fandme uhyggeligt, du. Men hvis vi danskere, vi kunne blive enige om at sætte ud af 24 timer tilbage, du. På den måde, så scorer vi os en ekstra dag. En ekstra dag, du. Og når den er gået, så scorer vi fandme tiden 24 timer tilbage igen. Og på den måde, så sætter vi tiden i stå, du. Og så er der ikke mere at være bange for. Så hvorfor helvede skulle jeg sætte tiden frem? Gud ved det ej. Jeg kommer fra et hjem med Bornholm, og jeg ved sgu da godt, når klokken er slået, du. Næh, du. Når vi endelig er i gang, så lad os sætte tiden 10 år tilbage, du. Tænk på alt det lort, vi har gået og lavet, som man kunne rette op på. Ja, det er sgu da den vej, vi skal, mand. Og så skal de fandme ikke komme her og slå tiden ihjel lige for næsen af os, du. For hvis de der skide tidsbyråkrater, de ikke passer på, så kommer vi og lægger dem op på en stegepande, du. Og så sætter vi køkkenuret en time frem, du. Og så skal de satme for sommertid, du.